og velkommen til den her video. I dag der laver jeg sådan en challenge, hvor jeg skal have bind for øjnene, og så skal Sigge give mig noget mad, og så skal jeg gætte, hvad det er. Så lad os egentlig bare komme i gang. Nu putter jeg lige noget bind for mine øjne. Nu begynder vi. Kartoffel. Nu kommer vi til den næste ting. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Ej, hvordan kunne jeg ikke huske det? Det smagte så sygt godt. Nu går vi til den tredje ting. Er det løbsej? Ja. Du skal lige spise resten. Nu går vi til den fjerde ting. Mabu. Nej! Nu går vi til den femte ting. Hvad fanden er det? Jeg kan ikke lide lakrids. Nu skal vi til sidste ting. Hvad er det? Pålægtschokolade. Ja. Nu skal jeg til siden. Hvad er det? Citron. Er du okay? Nu skal vi til 8. ting og sidste ting. Hallo. Det var egentlig bare alt for den her video. Vi ses i næste video. Hej hej.